Nu står vi så her på det sydligste punkt af Djursland ude ved Slet og Havefyr. Og her der træder vi ind i både gudernes og vikingernes verden. Fordi bag os ude i horisonten, der findes en ø, som har været hjemsted for både konger og store drageflåder. Og her der snakker vi om den mytiske ø Samsø. Samsø var i vikingetiden et af centrummerne for den danske vikingemagt, og herfra er mange af de største vikingetogter til Irland, England og Frankrig haft deres start. Og derfor så ender det helt naturligt også med, at øen rummer nogle af de største af vikingernes myter og sagn. Og heriblandt der finder vi myten om det forheksede sværd Tyrfing og den smukke skjoldmø Hervør. Fortællingen den går, at Tyrfing blev skabt i de nederste regioner af verden af ondsindede kræfter. Og snart kom det op til jorden og vandrede gennem menneskesønnernes slægter, indtil det kom i hænderne på den danske konge Angantyr. Angantyr havde gravet en mægtig kanal tværs gennem Samsø, han havde placeret sine drageflåder der, og herfra havde han centrummet i sit danske rige. Men snart kom en stor hær, og sagnet går, at Hjalmar Hugstore fra Uppsala og kong Angantyr af Danmark, de dræbte hinanden på slagmarken. Kong Angantyr han blev lagt i en gravhøj med det forheksede sværd Tyrfing ved hans side, og her kunne historien nemt være sluttet. Men sagnet om Angantyr og det forheksede sværd var langt fra slut. Det var tværtimod kun lige begyndt. Herude på Samsø, der lå kong Angantyr og hans 11 brødre begravet i deres gravhøje, men de hvilede ikke. Desværre så lå det forheksede sværd Tyrfing ved kongens side, og derfor ville Odin ikke tillade, at den døde konge kom igennem Valhallas gyldne porte, så længe sværdet var i hans varetægt. Derfor så lå han hvileløs i sin grav og spøgte op igennem gravhøjen med magiske flammer hver evig eneste aften efter solnedgang. Og her kunne Angantyr i virkeligheden have ligget hvileløst til evig tid. Men heldigvis, der møder vi en af Skandinaviens største skjoldmøer, og det er nemlig hans datter Hervør. Hervør var en pige, der voksede op som en helt almindelig bondepige, men hun var ikke som andre piger. Og det var der en god grund til. Hun var kong Angantyrs skjulte datter. Hun voksede op uden at kende sin sande identitet, men som voksen der erfarede hun, at hendes rigtige far lå begravet i gravhøjen på Samsø, og han lå med det forheksede sværd Tyrfing, som jo var hendes arv. Derfor så iførte hun sig rustning og sværd og økse, og så drog Hervør på vikingetogt til Samsø, hvor hendes drageskib skød op på stranden. Hele hendes besætning, de turde simpelthen ikke at gå i land på øen, fordi dens rygte som en spøgelsesø var så stor, så det var kun Hervør selv, der hoppede i land. Og som den modige skjoldmø hun var, der vandrede hun hen over øen igennem de dødes land, indtil hun kom ned til de forheksede gravhøje. Her der stod de magiske flammer op fra gravhøjens åbninger, men Hervør skød sit bryst frem, og med modigt hjerte vandrede hun igennem det magiske flammehav, indtil hun stod foran sin fars grav. Her der kaldte hun på sin far 3 gange med ordene "Vågen at drømme, Angantyr". Og 3. gang steg kongen ud, og i en meget, meget smuk dialog mellem far og datter, der ender det med, at den døde spøgelseskonge rækker det forheksede sværd Tyrfing ud igennem gravhøjen og de magiske flammer og ud i sin datters hænder. Hervør havde nu fået det magiske sværd Tyrfing og drog væk fra øen og videre ud i sin saga. Men det her var klimakset på det, der senere kom til at hedde Hervarar-saga. Og Hervarar-sagaen, den blev ekstremt populær hos en af verdens mest berømte forfattere. Og her taler vi selvfølgelig om fantasyforfatteren J.R.R. Tolkien. J.R.R. Tolkien, han brugte faktisk hele sit liv på at læse Hervarar-sagaen, som foregik herude på Samsø. Det var faktisk den saga, der var med til at lære ham at kunne skrive og tale angelsaksisk, som var det oprindelige gamle sprog i England. På skiltet der kan I allerede læse om, hvordan Tyrfing og skjoldmøen Hervør, de bliver til skjoldmøen Eowyn, men der er mange flere sammenligninger, som Tolkien han brugte. I den svenske hær, som nedkæmpede Angantyr og hans 11 brødre, der fandtes der for eksempel en sagnhelt, der hed Ørvar Odd. Han var så berømt, at han havde sin egen saga, og i den saga der fortælles det, at han havde en magisk ringbrynje, der var skabt af magiske kvinder i Irland. Den var silketynd, fuldstændig ligesom en almindelig trøje var, men den havde de her magiske egenskaber, at intet våben kunne trænge igennem den her silketynde rustning, som Ørvar Odd han bragte med i slaget på Samsø. Og der er det helt tydeligt, at Tolkien bliver så inspireret af Ørvar Odds magiske rustning, at han omdanner den til Frodos magiske rustning, som hedder Mithril, som er med i Ringenes Herre.
Her er det også en silketynd magisk rustning, som intet våben i verden kan gennemtrænge, uanset hvem der fører våbnet. På den måde kan man se, at den magiske rustning vandrer fra Samsø og over i en af verdens mest berømte fortællinger. Derudover så ser vi også, at helten Aragorn i Ringenes Herre, han har et møde med spøgelseskongen i bjerget. Ligesom Hervør vandrer Aragorn også gennem The Paths of the Dead på vejen til det her bjerg, hvor spøgelseskongen hviler. Og fuldstændig ligesom Hervør træder han også op foran spøgelseskongen og holder en brændende tale, der danner en ny pagt med spøgelseskongen og de døde inde i bjerget. Så på den måde er det ret tydeligt, at den historie, der kommer over fra Samsø, den bliver bragt videre med ind i Tolkiens berømte fortælling om Ringenes Herre.